Hej med jer. Jeg er blevet spurgt, om ikke jeg havde lyst til at lave sådan en knife maintenance for dummies, og det vil jeg rigtig gerne. Så jeg har anskaffet mig en KSP Penguin i grøn micarta, som er sådan en relativt standard kniv, men ret lækker i forhold til, hvad man betaler for den. Jeg mener, de koster, ja, det ved jeg ikke, 300 kroner, noget i den størrelsesorden. Og den behøver egentlig ikke at blive renset, men jeg havde faktisk ikke nogen beskidte knive, så nu tager vi den her. Det her er en liner-lock kniv, som I kan se her. Så når jeg åbner kniven, så åbner lineren her og holder imod bladet heroppe. Så jeg tænker, at vi splitter den med. Så starter med lige at fjerne klippen. Det her, det er Torx 6 skruer. Det er sådan ret normalt i den her klasse, at vi arbejder enten med Torx 6 eller med Torx 8 skruer. Skal vi se, om vi kan få den anden helt ud. Måske. Jeg håber, vi skal lægge lidt pres på, for lige at få den ud. Det er en helt ny kniv, så der sidder stadigvæk lidt Loctite i, den kom der. Sådan der, så kan vi skubbe på den her kniv, kan vi skubbe klippen her op. Det hele går en lille smule stramt på nye kniv. Der er som udgangspunkt ikke brug for at rense en kniv, man lige har fået. Så sidder der 2 skruer her, de holder fast i noget, der hedder barrel spacers, der sidder herom, og så er der den store pivot skrue heroppe, som er den kniven roterer på. Så jeg piller med ned i bunden først. Rækkefølgen betyder egentlig ikke sådan det fuldstændig store, men det her er måden, jeg gør det på. Så plejer jeg at holde mine skruer adskilt, så jeg har klipskruer her, jeg har bodyskruer her, og jeg har min pivotskrue heroppe. Hvis ikke man har sådan en måtte her, så kan man bruge alt muligt andet. Måtten her er i øvrigt fra Yggdrasil Crafts, som er en af medlemmerne i EDC Danmark. Sådan her, så tager jeg min T8 bitdriver og lægger pivotskruen deroppe. Nu er jeg i virkeligheden klar til at begynde at skille kniven ned, så jeg tager først den ene side af. Så kan I se her, at her der har vi liner-siden, og dem skal man nogle gange vrikke lidt med, især på en ny kniv, fordi de sidder sådan rimelig tæt. Det kommer sådan meget an på fabrikatet. Den kommer af der, og så vil I kunne se, at her der sidder der en skive, og at her der sidder den anden skive. Typisk så sidder de fast på nye knive, fordi at kniven stadigvæk er smurt ind i olie, og så ligger der en lille tynd nylonskive her. Så på hver af de her sider, der har vi 2 phosphorus bronze washes, og så sidder der en lille nylonskive. Så når jeg har fået skilt min kniv ad, som regel så plejer jeg at lade den ene side være samlet. Det gør jeg, fordi at det sjældent er behov for, i hvert fald på mine knive, at jeg splitter dem sådan fuldstændig ad for at få dem renset. Det kommer selvfølgelig an på, hvor beskidt det er. På den anden side her, der sidder der bare en enkelt skive og en nylonskive, og den sidste sidder der. Sådan der. 2 skiver hvert sted. Så har vi egentlig fået skilt vores kniv ad. Så bruger jeg typisk, nu den her jo ikke voldsomt beskidt, men der vil jeg jo typisk tage en vatpind, lige fjerne det værste. Og så har jeg en lille smule sprit her. Det bruger jeg egentlig bare lige for at få affedtet det hele, inden jeg tilføjer nyt. Dypper lige en vatpind ned i her. Og så tager jeg den bare lige her sådan forsigtigt rundt i kanten, hvor der er olie, hvor jeg kan se, der er skidt. Så hvis kniven er meget beskidt, så vil jeg typisk også give den på hele fladen her, bare for at holde den ren. Så har jeg en lille klud i nærheden. Lige tør det værste sprit af. Sådan der. Læg den til side, lad det lige ligge og fordampe. Tager mit knivblad her, tør det godt af. Sådan der. Og fat i min vatpind igen med en lille smule sprit på. Lige tage det værste. Se, der kommer en lille smule på vatpinden, men eftersom det er en ny kniv, så er der ikke meget at komme efter her. Typisk, når man har haft dem her i lommen et stykke tid, så vil de blive relativt beskidte. Og så er det jo et spørgsmål om temperament, hvor meget man har lyst til at gøre dem ren. Sådan der, og så har vi den sidste, den med linerlåsen på her. Sådan der, og lige give den en lille smule sprit også. Det var egentlig det. Så er vi faktisk mere eller mindre klar. Typisk, hvis kniven er meget beskidt, så vil de her washers, de vil også få noget patina over tid. Nogle af dem bliver måske lidt ridset, hvis det er tilfældet. Det er det ikke her. Men hvis det er tilfældet, så kan man tage sine skiver, og så kan man polere dem. Det kan man eksempelvis gøre på en strop, hvor man lige tager sin skive, lægger den på den fine side, og så lige giver den et par gange her. Sådan her, så man lige får poleret skiven op. Så kan man spritte dem af, og så kan man tørre dem af igen. Så skulle man gerne få nogle skiver, som er pæne og rene.
Når det så er gjort, så kan man tage sin olie. I det her tilfælde, der bruger jeg bare en helt almindelig skærbolie. Man kan også bruge noget som det her, KPL, Knife Pivot Loop, som er sådan en lille smule mere dyr. Effekten er sådan ret meget det samme. Det kan man nørde på et eller andet tidspunkt. Så har jeg nogle små swaps, som jeg bruger bare lige til at fordele olien så godt som muligt her. Så lagde jeg mærke til, da jeg samlede den her, at mine skiver faktisk var sat forskelligt på. Så på den ene side, der sad der en washer på hver side af nylonringen, og på den anden side, der sad nylonring helt ind mod kniven. Præcis hvad årsagen er til det kan være, at de har gjort det for at balancere det. I don't know. Nu samler vi dem, som de havde gjort der før. Sådan der. Lægger min nylonskive på. Giver den bare den mindste dråbe olie. Bare så, at vi mindsker friktion. Lægger min nylonskive på igen. Så er jeg egentlig klar til at lægge mit blad i. Jeg har mit blade stop siddende herovre i den anden. Og så kan vi lægge vores... det kan være, at vi skal give en lille dråbe olie på den her side også. Sådan der. Tør det rundt, hvis ikke vi gider at vente på, at kniven gør det selv. Skal vi se, om vi kan få fat i skiverne her. Ellers så har jeg sådan en lille tandlægetool, jeg plejer at bruge til lige at løfte tingene op. Sådan der. Få lagt den på. Der. Nylonskive ind imellem. Og den sidste på. Jeg glemte at give den en lille smule. Den får en lille smule mere her. Det skal nok fordele sig. Sådan der. Så er jeg klar til at sætte min liner på igen. Jeg plejer at vinkle mit blad en lille smule, fordi så er der typisk lidt mere plads at arbejde med. Skal vi se. På nogle knive, som også er tilfældet på den her, der er pivoten her er formet som et D. Så det betyder, at den har en lige kant her, og det skal naturligvis matche på begge sider. Put min skal på igen. Jeg starter med at sætte pivotskruen. Nogle starter med at sætte body screws. Det er egentlig som det passer dig. Jeg synes, det er lidt nemmere at styre det hele, når først pivoten er sat. Så jeg principielt bare samler den modsat af, hvordan jeg skilter den af. Sådan der. Tager min T6. Jeg har magneter i den her mod, så nogle gange kan de godt være en lille smule svære at få op igen. Der får lige sat den plads og skruer til. Sådan der. Det her er en relativt simplistisk kniv. Der findes knive med andre låsetyper, som er noget mere komplekse og skildrede. Dem kan vi også godt lave en video på, men så synes jeg, I skal bede mig om det, hvis I har behov for at se det. Sådan der. Strammer til, uden at overspænde. Og så kigger vi bare lige. Den er ikke centreret her, kan vi se. Og vi skal have bladet til at bevæge sig den her vej. Så det betyder, at lige nu er den sat lige fast nok. Lad os se. Jeg kan mærke, at jeg skal spænde lidt mod her. Sådan der. Har bladet centreret. Og vi kan se, vores kniv kører fuldstændig som før. Det her er en ny kniv, så den er ikke broken in. Så jeg vil sige, når jo længere tid man har sin kniv, jo bedre kommer action som regel til at køre, hvis man også holder den ren. Så kan vi sætte vores klip ned igen. Tag vores T6 skruetrækker. Her hvor vi skal stikke dybt ned, der er det nemmere bare lige at sætte skruen fast på skruetrækkeren. Den øverste og den nederste. Og så er vi klar igen. Så det var sådan en super hurtig gennemgang af, hvordan man renser sin linerlock kniv. Tak fordi I kiggede med.